Hej, det er herr Bæver. I går spillede jeg slavesimulator, og så kom min mormor med polio styrtende ind med hendes svær trækningsmaskine og startede med at fucking jappe om sin 9/11 bingo-lort. Hun jappede så meget, at min tinnitus skød sig selv, så jeg hoppede op fra min botklok, lavede en 360 drik, spærmede i hendes fucking ører og pruttede ned i hendes svær trækningsmaskine, og nu er hun mental og fysisk døv. Og så for at gøre det endnu værre kom min adopterede mental retarderede lillesøster, der i går gik HIV, fordi hun bollede en strus ind i mit værelse for at se den nye Skibidi Toilet video. Efter jeg hørte det fucking brinderot, der kom ud af hendes fucking gramme kæft, ville jeg bringe fucking Ebola tilbage for at one-shot hende. I sidste uge kom jeg også til at hoppe fra 69 meters afstand ned på noget pigtråd med røven først, så mit anus brækkede op, og så kunne jeg ikke skide i cirka 4 minutter. Eller det var i hvert fald det min adoptivmor med Alzheimers demens og gul feber sagde til mig. Jeg har børn i min kælder.